Quelle île? T-file. Oh my god! Oh god! Wow. Alla schenda, alla schenda! Oh my god, I'm gonna one shot them. Sit down, that's holy. Dude, aggressive motherfucker. I'm just gonna move. Again, die. Don't get too big. Dang. Right there. Put you in there. Are they in deep center? Hold on, I don't know. Jeg springer i luften. Kig til højre, Anger. Der sker noget lige ved siden af dig. Der er noget. Der er noget, Anger, de er der! Øj, igen! Pas rolig. Reload. Fall back igen. Nej. Er du sid stille? Hvad? Fordi de editerer helvede til dem der. Nej, Mats. Ja, til de der, det der. Pis, der var mange. Så er der kun 30. Fuck! It's not about Mats anymore. It's about courage. Der er en lige der. Nej. Pas på, du, det er dig, der er i tårn nu! Op på taget, der! Der, ja. Sid der! Ja! Fucking hell! Du er i stormen! Keep moving! Der! Ej! Der! Nej! Fucking hell! Skyd! Skyd, Anders, skyd! Du skyder dog! What is going on? Skyd dig igen! Skyd dig igen i lort der! Skyd! Skyd dog! Skyd dog!